Oh! Chill, man. Chill. Hello, det er Kopkina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival. Okay, hvor jeg håber, at jeg stager mest til tid, som en af familien. Den er rigtig, rigtig god, og hvorfor skulle det ikke være det? Den startede faktisk ikke særlig godt. Jeg kunne ikke spille Ark. Jeg har brugt, lad os bare sige, nogle timer i hvert fald på at få Ark til at virke. Og det har taget nogle timer, og nu virker det. Jeg ved ikke, da vi lagde på i morges, så var der kommet en opdatering til mod, og den ville bare ikke hente det. Uanset hvad jeg gjorde, så ville jeg ikke hente det. Jeg genstartede, jeg verified files, jeg gjorde alt muligt. Så jeg endte med, at jeg måtte slette alle mine mods, downloade dem igen og verify alt, og det synes man virker. Det eneste, der så til syden ikke helt virker nu, er det her med, at det skifter stadig mellem mørke og lys. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg tror ikke, vi gør noget. Det virker, som om den sådan skifter gamma-wise. Altså, det er gamma-setting, der ændres. Og jeg ved ikke helt. Der er nogen af jer, der siger, at det kan være, at der er nogle mods, der konflikter med hinanden. I don't even know. Det er også lige meget. Vi har store planer i dag. Og når med store planer, mener jeg, prøv at se, hvor stor den her. Du er gigantisk. Den er faktisk virkelig, virkelig fed. Vi har ikke fundet på noget navn til den nu, for jeg optager den her video, før den kommer ud. Så vi har endnu ikke fundet noget navn til den. Men vi har to ting, vi skal kigge på i dag. Den ene er, vi skal have testet Ariel ud. Se, hvad hun er god til. Måske få et par levels point. Og så, fordi jeg tror, hun er god til Silica Pearls. Der er flere, der skriver, hun er god til Silica Pearls. Så jeg tænker, vi skal have hende over til Silicasøen, bygget en eller anden platform, hun kan være på det, et sted, hun kan være i sikkerhed, og så en teleporter der til. Og hvis der er noget, vi fandt ud af i sidste afsnit, så er det, at cementing paste, det kommer vi til at skrue på meget af. Og lige nu, eller vi skal i hvert fald have en nemmere måde at farme cementing paste på. Og problemet er chitin keratin. Vi har ikke nogen sådan nem måde at få rigtig meget chitin keratin på. Så vidt jeg lige husker andet end noget hule noget. Så det kunne være, at vi skulle finde os en hule, finde en god dino og tage ned i hulen med, og så bygge en teleporter der, og så har vi stadig, vi kan gå hen og farme meget chitin keratin. Det tror jeg. Okay, det var mange ting på en gang. Det tror jeg, det bliver det, vi gør. Jeg tror, det er det, der er planen lige nu. Okay, så det første, vi skal have bygget os, er, vi skal også lige have bygget os, eller hvad, vi skal have sat noget over, noget mere olie, og vi skal have noget mere gasoline også. We need more gasoline. Vi har ikke rigtig noget olie. Endnu en ting, som jeg tænker, Ariel kan ende med at hjælpe os med. Så jeg tror, vi kan smide det her ind i her, og så det er good. Jeg ved ikke, hvor meget wood vi lige skal bruge her. Ikke sådan vildt meget, tror jeg. Giv os lige 40 wood. Det er nok fint, ikke også, tror jeg, ikke? Der, light my fire, så laver den gasoline. It's all good. Vi flytter lige los metal ingots herover, så jeg bedre har styr på dem og kan få mig et overblik. Nemt. Ikke noget det der, vel? Nå, vi har det der. Vi har lidt af det her. Okay. Pull, pull, pull. Easy peasy lemon squeezy. Har vi silica pearls for den der? 188. Har vi smidt noget herinde i? Nope. Har vi smidt noget herinde i? Nope. Der. Er det det, vi har? Silica pearls? Nu siger det bare lige. Det er ikke særlig mange silica pearls. Men det passer meget godt med, at vi skal arbejde på silica pearls. Så ligesom her til at starte med, ikke også? Så det næste, vi gør, er, at vi laver en teleporter. Kan vi det? 20 polymer. Cementing paste. Crap, vi mangler mere cementing paste. Okay, vi har polymer her. Cementing paste. Der kunne godt være noget i den og dem her. Alle sammen slår bag. Der kunne godt være det. Crap, det er der ikke, mander. Okay, ny plan. Så går vi efter at finde et sted og finde et godt dyr til huleeventyr i stedet for, så vi kan få os en masse chitin keratin. Okay, ny plan. Okay, så hvad kunne vi godt tænke os at tæmme? Jeg tænker, en sabeltiger ville være awesome. Eventuelt en rock trick, måske, ved jeg ikke. Altså, Blue er også fint nok. Det er fint nok med en dino, der kan flyve, egentlig. Selvom det er ikke så. Ej, vi har jo teleporteren. Det er faktisk lige meget med en dino, der kan flyve. Okay, så vi skal have en god dino til det. Lad os lige få lavet lidt kibblerinos. Er det ikke her, vi gør det? Froggy Max, Kibble, King Daddy, D-Max Station. Der, okay. Så kibblers. Det er, jeg ved ikke, hvad de vil spise. Tænker de blå? Hvis vi ikke bare lave. Vi har faktisk ikke rigtig noget metal til det, har vi? God damn it! Oh my god! Hvad sker der? Okay. Første vi gør! Vi flyver lige herover, hvor det virkelig sig sker. Kan I se, nu bliver det en lille smule mærkt igen. Det er som om, at gamma ændrer sig, men den. Der sker ikke noget, når jeg skriver gamma, så jeg ved ikke. En om, hvad der ændrer sig. Det ligner noget grafik noget. Okay, vi skal lige have lidt metals.
Okay, Raptor, du kommer til at være et problem senere, kan jeg se. Så undskyld mig. Sådan der. Needs all the medals. Mere. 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 Det er en start i hvert fald. Se, nu blev det lyst igen. Kan I se det? Okay, jeg tror, vi må lære at leve med det. Nu har vi genstillet Ark i hvert fald. Det har ikke hjulpet. Jeg tror, det med at finde ud af, hvad for et mod, der konflikter med, hvad for et mod, det tror jeg tager længere tid, end at lave en helt ny server. Sådan den der. Jo, kom give en base. Det er easy peasy lemon squeezy. Okay, så har vi all the medals, vi skal bruge. Sådan den der. Hvor skal du hen? Blue! Chill, man! Slap dog away. Okay, skal vi lige sikre os, at alt det her virker? Jeg har ikke kigget på det. Jeg kan ud fra, det bare virker. Se der. Okay, så vi har løst bokken. Nu der er tonsvis af fertilizer i nu, ikke? Der er bunker og bunker af fertilizer i. Det her drivhus, det er det vildeste drivhus, verden nogensinde har set. Så først går vi herover med vores melarinos. Det er. Og så laver vi lidt diverse kæbel. Skal vi ikke det? Vi laver lidt forskellige kæbel. Jeg har stadig ikke fundet ud af, hvad simple kæbel og simple augmented kæbel er. Jeg tænker... Augmented kibble bare en bedre version af simple kibble, for den koster bare lidt mere at lave. Så vi laver 5 af dem. Det var forkert. Vi laver 5 af hver. Det var ikke god. Okay, jeg tror vi har fundet det gode sted til vores Skytin Keratin Farm. Jesus Christ. Det ligner en stor edderkoppehule der. Det er det også. Der er en broodmother. Okay, det kan være det ikke er et perfekt sted så at tæppe noget som helst. Den bider. Den er ikke sikker på. Det er ikke helt klar den der. Prøv at se alt det andet der. Hvis vi kunne klare Broodmotheren, så ville det her være et awesome sted. Det her sted er sindssygt. Not tameable, vi kan ikke tæmme den. Den har 1,3 millioner hitpoints. Vi har ikke noget som helst, der vil kunne dræbe den. Så ja, så der er det. Jeg tænkte, jeg ville flyve over i Redwood Forest og se, om vi kunne finde et eller andet awesome at tæmme. Det ligner, altså... Det ser sygt nok ud, det der sted, ikke? Det ser ikke ud som om, der er dyr der. Vi skal helt overføre det. Okay. Jeg ved ikke. Lad os lige notere os, hvor det er henne i hvert fald. Det er... Det her, inde i Redwood Forest. Okay, jeg ledte egentlig efter de der dyr, der kan kravle i træer. Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt måske. Jeg har ikke fundet det eneste af endnu. Du er en diabat. En Atlas Kodiak. Jeg tror, det ville være optimalt, hvis det ikke var en Period Dino, men var en almindelig Vanilla Dino, som er en del af det her Archaic Ascension mod, som vi så kan level op. Diabat. Fordi det vil gøre den total OP og perfekt til at jage ned i de her grotter her. Ja, så det er det, vi leder efter lige nu. Jeg er ikke sikker på, at det er smart at gøre det inde i Redwood Forest her. Det kunne være, vi heldig ikke også. Prøv at se alle de her crazy ass dinos der, mand. Hvad er du for en? Du ser vild ud. Paraceratherium, ikke dig. Den anden. Razortooth. Altså, jeg vil ikke afvise, at det godt kunne være et period, som var vildt nok. Der er mange, der ser sindssygt ud i hvert fald. Jesus Christ. Okay. Alle sammen slår af. Altså, vi skal lige udenfor. Også fordi jeg har ikke nogen FPS, der er herinde. Men vi finder lige et sted, hvor der også er lidt FPS. Her uden for Redwood Forest. Aha. Er der FPS her? Ikke sådan tøller det meget. Vi må bare leve med, at selvom vi har en okay god computer, så kan vi bare ikke få nok FPS. Det kan vist ikke umiddelbart være anderledes. Jeg ved ikke. Jeg har rodet med mine indstillinger. Well, tile buffers. Vi kan godt bare prøve at sætte noget dernede. Medium. Det skal ikke bare være for grimt, vel? Terrain Shadows, Medium, Textures, den skal vi have op. Okay, sådan her. View Distance, Medium. Der. Apply. Save. Næh, det har hjulpet en lille smule. Okay, det har faktisk hjulpet en del. Det har hjulpet noget i hvert fald. Det er fint nok. Det har hjulpet noget. Det er det vigtigste. Så tror vi, tager op i snærområdet og ser umiddelbart, hvad vi kan finde. Jeg tror ikke, vi finder noget fornuftigt her, vel? Nej, jeg tænker, en Sabertooth ville være awesome. En Ravager ville også være cool. Jeg ved ikke, Rubble Golem, Jesus Christ. Har vi overhovedet? Vi må have Ravagers, ikke også? Skal vi lige prøve at se? Vi kan jo bruge den her. Jeg mener, den her. Creature Finder Deluxe, ikke også? Så kan vi se, når den lige er i gang med færdig med at lægge her. Shield. Er der en Shieldhorn? Shinehorn, we need that Lantern Goat. Okay, så vi finder en Ravager. Lad os lige prøve at se, om der... Der er Archaic Ascension Ravagers. Okay, så vi vil gerne have en level 270 mindst. Gerne højere, ikke også? Det finder den. Spørgsmålet er, om det så er nede i Aberration, det her. Lad os lige prøve at tage den der.
Lad os lige prøve at markere den der. Vi har gjort det. Har vi gjort det? Godt lignende nede under jorden, det der, ikke også? Nej, men det kan godt være, det er bare det, vi skal. Vi har fundet indgangen. Må du ikke med nu? Hvad er du for en? Alpha Allosaurus holder vi os fra umiddelbart. Okay, så vi skal den her vej. Okay, jeg finder lige den her. Der var den. 300 Ravager. Der er altså ret meget her, der bider, skulle jeg lige hilse at sige. Lad os lige... Gør det af med det her, kan vi det? Det døde de ikke af. Crap. Hvad gjorde de? Jo, de døde. Okay, så langt så godt. Gør det af med dem der. Sådan den der. Vi gør det af med dig. Jeg ved ikke helt hvorfor, men dø, det skal du. Den er dernede. Alright. Så alle sammen slap af. Alle sammen chill. Har du tænkt dig at hisse op? Ikke noget problem. Du kan faktisk godt bruge en roll rat. Har du også tænkt dig at hisse op? Er der flere? Okay, du vil ikke slås. Okay, så den er hernede. Den kunne godt se, hvor det bare hen af, så den smuttede herned af. Du skal ikke brudt nu. Ravager. Fedt, så godt den et andet sted. Åh, nej. Okay, den får så lige en snack. Den får så lige en snack. Der er sådan en bulldog. Chill, man. Chill. Okay, så Ravager der. Du, ja, den er det. Oh, crap. Go down. Den er nede. Den er nede. Okay, har du taget skade? Okay, ikke noget særligt. Ikke noget særligt. You're going down, Ravager. Er der noget nærheden, der er vist ondt? Åh, bulldog. Jeg vil have bulldoggen. Okay, så vi tager nej. Hvad spiser den? Det kan vi jo se her. Hvad er noget? Åh, nej. Åh, nej. Right. Du skal ikke gøre skade på min Ravager. Vi ramte den ikke, vel? Kom nu. Okay. Alt er fint. Undskyld, bulldog. Okay, vi har ikke ramt den, vel? Jeg tror ikke, vi ramte den. Jeg tror, alt er fint. Hvad skal du have, kæbel? Hvorfor står der ikke noget om kæbel? Get them! Okay, hvad har vi af meat? Vi har prime meat. Okay, så vi har prime meat. Ikke noget problem. Hvor er den cute. Okay, hvor meget prime meat skal den have? 4 prime meats. Ikke noget problem. Ikke noget problem. Her. Tag det der. Go nuts. Go for it, man. Hit it. Effective at 99.9%. Det er perfect, mans. No. Chill. Vi har gjort det. Perfect team. 449. Okay, så dig skal vi have med hjem. Somehow. Du ser mega ondt. Er du ond? Er du en ond dino? Der er gang i det. Der er mere gang i det. Vi har gjort det. Okay. Så nu skal vi have den her hjem. Ikke noget problem. Vi har vores teleporter. Overvej bare lige, om vi skulle have noget mere, mens vi var hernede. Det tror jeg. Jeg tror, vi gør det her. Whoop. Teleport. Home to back to base. Og vi er tilbage med vores Ravager. Jeg har lige levelet den op, så den nu er alfa. Og selvom den har mega god stats, sådan, altså den har 70.000 liv, mega meget stamina, weight lige meget, men den har masser. Mille damage, det er det eneste, jeg har pumpet på den. Så gør den bare ikke særlig meget skade. Den gør 222 skade. Så that's it. Det er det, den gør. Jeg tror stadig, det kommer til at være fint nok til at jage kritters ned i huler og sådan noget. Jeg har lidt regnet med, at den ville give mere skade, men det gør den så ikke, vel? Så det må bare leve med. Det er den, vi har nu. Jeg har smidt en... Jeg tager lige hjem, så kan jeg lige vise jer, hvad jeg har smidt på den. For jeg har smidt en anden sadel på den. En modded sadel på den. Det skulle give den en lille smule mere armor. Det har givet den en... Primitive Pyrian Ravager Combat Saddle. Så blablabla. Så den har en lille smule mere armor. Jeg tror ikke, det er det, der gør, den gør så lidt skade. Vel? Nej, det er det ikke, vel? Lad os lige prøve en rigtig sadel. Eller en almindelig sadel. Ravager sadel. Crafted at smithy. Jeg tænker ikke, det er det. Kom nu, du kan godt lige komme der. Crap. Okay, ikke noget problem. Så laver vi lige en rigtig sadel. Bare lige for at teste, om det er det. Der er jo trods alt en modded sadel. Og lige snart man bruger modded ting, så risikerer man, at ting ikke helt går som planlagt, vel? Så hvis vi nu lige stiller dig
her engang. Og så skal vi også have fundet et sted til den. Jeg har ikke rigtig et godt hulested til den, udover det sted, vi fandt. Men der var ligesom en boss nede, så jeg er ikke sikker på, at det er det allerbedste sted at lave den. Så prøv lige. Funklewood! Okay, er det noget med, vi kan lave Funklewood i... Hvad var det for en? Den her nede måske? Det tror vi kan. Ja, se der. Rare mushrooms. Goddammit, jeg troede, vi kunne lave den med et træ. Hvad har vi af rare mushrooms? Ikke særlig meget. Vi har 90. Vi skal bruge 110. Okay, så det kommer så tydeligvis ikke til at være nok, vel? Vi skal bruge rare mushrooms til at lave alt det her. Goddammit. Okay, vi kan lave de gems, vi skal bruge. Så hvis vi skal bruge gems senere, så kan vi lave dem der. Okay, så vi har Ravager nu. Easy peasy lemon squeezy. Det vi skal bruge nu er noget mere chitin keratin. Har du noget? Øjeblik, den her nede. Fordi jeg har lige farmet del jo. Der kunne godt, det kunne godt være, at du havde fået en lille smule chitin keratin. Du har fået med tryk på en lille smule. Okay. Lad os se, hvor langt vi når med det. Så skal... Der. Chitin keratin. Der. Vil vi godt lige lave en teleport, ikke også? Men nej, vi har noget chitin keratin et eller andet sted. Det kan ikke være særlig meget, vi har det. Er det på en eller anden dino? Det er muligvis på Blue. Blue, har du en hel masse chitin keratin på dig? Nej. What? Hvor kom det chitin keratin så fra? Der er lidt her. Det kan også bare være, det var bare rester, vi havde sådan rundt omkring, så vi lige har smidt sammen nu her. Okay, vi smider lige dig der ind i. Okay. Alt sammen roligt. Lad os lige prøve at se. Chitin eller keratin? Hvis vi siger... der. Chitin. Vi har 5 ud af autofeeding trough selvfølgelig. Keratin. That's it. Okay, så det er det, vi har. Okay, så vi har lidt i det autofeeding trough. Det er selvfølgelig også en måde at få chitin keratin på. Nu laver vi lige... kan vi lave lidt mere her? Kan vi lave 100 mere? Der. Alright. Og så laver den det. Hvor mange har du lavet? What? Betyder det der? Laver du nogen? Du laver nogen. Hvad skete der på dem? Okay, den laver vi at lave nogen der. Hvem er der slås? Ja, okay. Det er bare den mand i el. I behøver ikke bide hjem. Han må godt være der. Eller, han er der i hvert fald. Nej, så er der det ikke også. Det vi skal bruge det til, vi skal lave vores næste teleporter. Man har 19 cementing paste, den burde vi bare kunne tage herfra, så ikke også? Der var lige præcis 19. Godt timet over til rettelag. Der. Nu kan vi selvfølgelig ikke lave den. Sådan. Teleporter. Sådan, så har vi den, hvor vi skal kunne teleportere over. Jeg tænker også, vi laver nogle byggematerialer. Sådan lige til at starte med, jeg ved ikke helt, hun skal være nede i vandet, så vi skal have en eller anden form for platform. Det vil sige, at vi skal have en hel masse pillars også. Lad os lave medium pillars. Lad os lave 8, 12 af dem. Der, og så laver vi nogle af de andre også, og så laver vi en hat. Og så laver vi, jeg ved ikke, hvor meget beskyttelse det kræver til hende derovre. Jeg ved ikke, om der er nogen dyr, der kan komme ind til hende. Jeg ved da ikke, hvor vild hun er sådan combat-wise. Jeg tror ikke, hun er særlig vild, hvis jeg skal være helt sådan ærlig. Så godt nok, at hun er level 435. Men jeg tror, hun er rimelig flimsy. Jeg tror, hun går i stykker ikke særlig meget. Skulle jeg helst sige. Det er. Hvad får du lige af det? Ikke særlig meget. Okay, så inden skal vi passe en lille smule på. Hun kan hurtigt nemt gå i stykker. Så jeg laver lidt ting, jeg tænker, vi skal med. Og så ses vi derovre lige om lidt. Og vi er tilbage igen. Ved den fantastisk flotte sø fyldt med silica pearls. Der kom der mere lys der. Weird. Jeg må være svarskyldig. Jeg er ikke, hvad der sker. Ligesom om det er for lyst nu, ikke også? I don't even know. Men vi skal have bygget et eller andet til vores super fine lille havfru her. Og jeg ved ikke, det skal jo ikke være så tæt på de her silica pearls, at vi ødelægger et spawn, og de så stopper med at spawne. Jeg ved ikke helt, hvor langt vi skal. Det skal heller ikke være sådan, så vi skal svømme helt vildt langt for at få dem. Altså, det skal bare være sådan, at vores havfru kan være... Jeg har en på skulderen i øvrigt. Se, hun er der. Hun er der, lille bitte havfru! Så det skal nok gå fint. Hvor er det gode sted hen? Det skal da ikke være der. Okay, så jeg tror, vi gør det herovre. Det synes som om, det er nok det længste, vi kommer væk fra silica pearls, og stadig kommer til at være sådan i vand. Hvilket havfruer, de skal bruge vand, ikke? Så det er meget smart, at det er i vand her. Så tænker vi gør det
her. Så der er ikke andre fisk overhovedet i den her sø. Det er en saltvandsfisk der. Den er fuldstændig død. Du kommer til at være der. Alright. Alright. Så en til gang. Vi har medium storm pillars. Vi har rift roof things. Vi har... Okay, lad os lige starte med dem. Så medium stone pillars. Jeg tror, vi sætter den første der. Jeg kan også få godt, du går der til. Sætter vi en der. Hvor kan vi sætte dem her henne? Der. Der. Det kunne være fedt, hvis det var sådan mere i vandoverfladen. Det ville det så måske være, hvis jeg flyttede de her pickup der. Lad os lige prøve at sætte den næste der. Hjælp det? Hjælp overhovedet ikke. Det hjælper overhovedet ikke. Så vi fortsætter. Vi går en længere ud nu her. Det hjælper slet ikke det der. Det hjælper slet ikke. Okay, så går vi den anden vej. Så går vi bare ind den anden vej. Det er ikke noget problem. Vi skal også bygge et sæt dykkerudstyr. Jeg tror jeg ser problemet. Pick up. Der. Pick up. Der. Pick up. Der. Det er fordi, vi bygger dem samme højde som den anden jo. Der. Så det hjælper en lille smule der. Det er ikke helt godt nok, så vi skal stadig lige lidt længere ud. Ambition længere ud. Der. Der, det vil sige... Her ikke også. Her kommer til at være helt perfekt. Yes, sir. Den er god, den der. Okay, jeg skal den være der? Goddammit, vi ender med at skulle bruge nogle flere af de her. Sådan den er, fordi den her skal være 3. Der. Kan vi sætte... Den skal så være... Er det det rigtige sted? Så der passer det. Stemmer det godt op? Det går lige op. There we go. Tager vi dig. Pick up thingy. Der. Der. Ikke også? Sådan den er. Ja. Ja, ja, ja. Hut lige hut, hvor det kommer til at passe der. Det her bliver perfect, man. Kan jeg godt garantere for. Vi har ikke engang testet, hvor god hun er til silkebørs nu. Jeg antager bare, hun er helt vildt sindssyg. Men der var nogen af jer, der skrev, at hun var god til det. Så jeg tænker, det ikke er et helt forkert, farligt sats at tage, at hun er god til det. Sådan der. Sådan der. Ja. Okay, så hvordan kommer så det op? Du skal nok at bygge en eller anden form for ramp, eller en stige, eller sådan noget, kom kigen. Åh, ej, du gjorde mig helt bange. Okay, lad os lige beundre det. Kort øjeblik her. Hvad har vi med? Jeg har ikke taget hatch med. Okay, så vi skal lige farme en lille smule op. En lille smule. Det første, vi skal bruge, er nogle sten. Gør det sådan, den er. Det burde være nok gøre. Sådan, den der. Så skal vi bruge lidt wood og lidt datterino. Sådan, den er. Okay, det burde være fint, det der, ikke også? Det burde være mere end rigeligt. Alright. Det skal nok blive sindssygt der. Så bygger vi vores hatch. Der. Den skal vi bruge. Vi bygger en ladder. Det er nok ikke dumt, hva'? Vi bygger 2 ladders, mand. Nu flotter vi os. Hvad mangler vi der? Vi mangler fiberinos. Okay, ikke noget problem. Er der fibers heroppe? Der er fibers her, man. Har vi fiberting med? Vi har fiberting med. Så fik vi fibers. Okay. Okay. Så det skulle være det hele, ikke også? Så kan vi bygge nogle ladders. Ladders. 2 styks. Der. Okay. Kan vi ikke også bygge det? Vi bygger lidt ramps også, mand. Ramp. Der. Og så bygger vi lidt railings. Mange kan vi bygge det. 28, det er nok lige overkanten. Vi skal kun bruge 12, tror jeg. Sådan der. Ej, kan du se, det bliver sindssygt. Okay, nu er der alt for lyst. Det er så mærkeligt, det her. Okay, så sætter vi en rampy ramp. Her. Bare lige sådan, så vi lige nemt kan komme op her. Der. Nemt. Så sætter vi Hatcherino. Der. Er I klar? Hov. Place. Du skal gå ned i vandet. Det er muligvis godt. Muligvis ikke godt. Climb up. Kom. Det kommer vi ikke nogen vej af. Det kommer vi ikke nogen vej af, det der spil. Pick up wood ladder. Okay, så vi har... Er du sød at ramme? Ja, okay. Der. Det er fint. Det er fint, ikke også? Så kommer vi op. Der. Climb up. Yes, sir. Perfect, man. Og så har vi lidt railings. Lige her. Jeg kan ikke se noget tilbage til nu. Hvorfor er det så lyst nu? Okay, vi må bare antage, at jeg rammer rigtigt. Fordi jeg kan se lige så lidt som Mika lige nu. Hallo. Der.
det er heldigvis er det ikke første gang, vi bygger i ark, vel? Heldigvis er det ikke første gang, vi bygger i ark. Og mens vi lægger sidste hånd på bæltet her, skal jeg huske også lige at sige velkommen til vores nummer 2 gudfan her på kanalen, nemlig Jytta, som er blevet den højeste sponsormedlem, man kan blive. Tusind tak, Jytta. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og jeg håber, du nyder dit sponsorship. Og jeg håber, du spiller ind på serveren og er glad for det. Så lad os lige... Okay, fedt. Okay, skønt. Er du strandet, eller? Strandet? Nej. Vel? What? Hvor skal du hen, mand? Chill, Ariel, chill. Rolig. Jeg er ikke noget, jeg er bange for. Det er bare mig. Jeg har ikke tænkt mig at gøre noget med dig. Men jeg skal bare bruge dig. Okay, så vi lige får luft op her. Sådan der. Og så kan vi... Lad os lige tjekke ud til Silkepøls, mens vi er nede i vandet her. Jeg ved godt, vi har ikke nogen dykkerdragt. 810 Silkepøls. There we go, man. Kan I se? Nice. Om vi får flere silkepølser det her, end hvis vi selv har gjort det, det er lidt i tvivl om. Det tror jeg, vi... Der er en, der har bygget teleporter. Det var det, jeg skulle jo. Emma. Det var det, jeg var i gang med jo. Nej. Fint nok. Det er fint. Så sætter vi dig her. Så er det ikke meningen, du skal køre alle mulige steder hen, vel? Lad os lige se, hvad er vi tilbage? Vi har stadigvæk masser af dem her tilbage. Så det, vi kunne gøre, var at... Snapper du ikke der? Why no snappy snap? Dammit! Jeg snapper der. Jeg vil bare bygge det, så det ligner lidt et bur af en eller anden art. Hvorfor vil du ikke snappe der nu? Hvorfor hakker det hele nu? Okay, så det ved den så ikke, vel? Der må jeg bare sige, der vil spillet ikke lige i samarbejde med os der. Så bygger den her der. Bygger den her. Der. Yes, sir. Den her. Okay, fedt. Okay, så det er lige det, vi har nu. Må du være, det er fint. Det er fint. Det er awesome. Så kan vi fjerne den her. Pick up. Det er ikke meningen, vi skal have dem her med. Pick up. There we go. Pick up. Og så skal vi tage teleporteren. Damn it! Why? Why skete det? Jeg har absolut ingen idé. Nu kan jeg ikke sætte noget her. Hvad har jeg ødelagt? Nej, jeg fjernede den der. Okay, ikke meningen. Ikke mening, overhovedet mening. Okay, fint nok. Hvis det er sådan spillet vil være, ikke også? Så er det sådan spillet vil være. Må det være så, ikke også? Så vi skal fjerne den her. Pick up. Vi skal ikke fjerne dem i hjørnerne, kom kine. Det ved du godt. Godt, du har gjort det samme herovre, mander. Sådan, vi har gjort det. Den er lavet. Den er done. Den er easy peasy lemon squeezy. Vi tager lige dig også. Silica Pearl Farm er næsten complete. Det sidste vi mangler. Er den her? Nej! Crap. Jeg skal op! Okay, der skal man passe på. Der kan man meget nemt falde ned i der. Prøv igen. Silkepearl farmen. Den bliver lyst igen. Der. Så giver vi den et andet navn. Rename. Silica. Jeg ved jo det rigtige sted. Silica. Bedre end Emmas. Sådan der. Så bruger de alle sammen det her i stedet for MS. Hahaha. Og hernede er vores lille havfru. Vi burde nok bygge et eller andet, så hun kan få noget at spise. For det har hun ikke noget af lige nu. Men det må blive det, skal jeg få. Vi slutter den her episode her. Har vi ikke noget meget? Vi har noget mega meget. Hvis du godt kunne lide den, så kan I vise det super der. Hvad smider likes og kommentarer på videoen lige ned under. Tak fordi du så med. Jeg håber helt vildt meget, at vi ses. Sådan der. I næste video.